Spalletti, god aften. Nu er der selvfølgelig lidt mørkt her på stadionet, men det er også faktisk over et døgn siden, at kampen blev spillet. Hvad synes du om Roma Madrid-kampen i går? Jamen, trods alt siger jeg, at det var en meget indbyrdes kamp. Selvfølgelig havde Real Madrid chance for at score lidt flere mål, end Roma havde, men Roma udnyttede det bedste, og Tottis oplæg, det var så fantastisk, at det er blevet faktisk kåret som det bedste mål af de 4 kampe, der er blevet spillet her i går aftes. Ja, så nu afholder lige her. Totti, han er jo en vigtig spiller for Roma. Hvad gør I, hvis han lige pludselig ryger ud? Jamen, i sådan en Champions League 8. delsfinalen, der er det meget vigtigt, at vi har sådan en Totti med, fordi er han ikke med, ergo, så er det betyder med, at Roma ikke kan spille op til deres bedste optimalt. Så det er en vigtig mand, det er en vigtig brik at have inde på holdet. I har Mirko Vucinic. Hvad synes du om ham? Vucinic, han har ikke lige præsteret de sidste 2-3 kampe 100%, som han har vist tidligere på sæsonen. Han har scoret i starten af sæsonen, hvor Totti selvfølgelig har været halvskadet, men nu er han vendt stærkt tilbage, men ikke lige fået det største spil her ind på det sidste, så ham vil jeg nok sætte lidt af ind på siden og tage Totti frem ind på banen. Så vil du simpelthen sætte Totti i angrebet? Ja, det vil jeg højst sandsynligt. Som du kan se i aften, så havde han jo størstedelen af dække bolden over og lave sådan nogle tværafleveringer, der var præcis afleveringer, men han havde ikke så meget skud ud fra distancen af, som han egentlig burde, når han har det inde i Serie A i kampene. Ja, jeg kan se, der er begyndt at blive lidt larm på stedet, men jeg vil sige mange tak til dig, Spalletti. Selv tak. Okay,